Hej, hvad er YouTube.dk. Velkommen til endnu mere video med Farming Simulator 2017, eller FS17, eller FS2017, eller hvad I nu kalder det. Jeg er ligeglad. Vi spiller Stab med Mike, episode 3, nu det nat. Og forne, vores autoclean-system, det virkede ikke særlig godt. Men vi har fået lavet et nyt et, eller jeg har fået lavet et nyt et. Det er lidt dyrere, men det virker. Det er det vigtigste. Au. Og jeg glæder mig til, når det kommer til at regne. To sek, YouTube. Oh. Oh. Velvede Nemo, din lille skiderik. Så er jeg tilbage i YouTube. Jeg har lidt at vise frem. To ting, som jeg bliver nødt til at vise frem til jer. Det er, vi har købt to nye maskiner. En såmaskine og en traktor. Vi købte det, fordi det tog så lang tid at så. Cirka fucking 20 minutter per mark. Hvad? 20 minutter per mark, altså. Ja, yes, det tog fucking lang tid. Jeg gider ikke have mere. Og forne har det mega nice, og vi har uld, og vi har masser af græs. Vi mangler i hvert fald græs lige nu. Der er en, der skrev til mig på Steam. Det må jeg undskylde, YouTube. Det kunne være fedt, hvis man kunne slukke motoren. Og så man stadig kunne sidde inde i traktoren.
For helvede. Jeg er mega lort. Det er mega skævt. Nå, jeg skal lige sætte farten nu. Hvad sker der, Mike? Hold i gang med at æde. Men bare er du helt tømt? Ja. Hey, kan man egentlig sætte sådan på, at man skal tænde motoren? Tænd og sluk motoren. Kan du ikke have det? Stop automatic engine start. Off. Skal vi tage den off? Ja, hvis du vil. Det gør jeg. Enter. Start engine. Okay, det er nice det her nu. Så kan man lade være med at bruge benzin, når man er inde i dem. Man kan stadig lytte. Dik, dik. Okay. Hvad nu? Det bliver mere og mere realistisk. Har jeg så haft en god dag i YouTube? Og sådan noget. Det håber jeg i hvert fald. Og det burde de. Og vi har ikke snydt med en skid her. Vi har siddet og spillet sådan 2 timer et eller andet. I hvert fald 2 timer. Og arbejdet. Og få lidt penge. Og så og sådan noget. Så har så været det, der har taget mest tid. Må vi bare lave alt muligt lort. Alle 3 marker er færdig harvestet. Sure. Det er helt mærkeligt, man skal tænde og slukke motoren. Det er mega nice. Det er ret der. Har brug for at blive tømt? Nej, ikke nu. Men du skal sige at tømmes 2 gange per mand. På nummer 15. Vi har også et ret stort lån nu. Kan man ikke se, hvad man har lån? Jo, 130.000.
Vi har næsten tredoblet, nej. Jo. Næsten, nej. Vi har næsten doblet det. Eller anden doblet det. Jeg ved ikke, hvordan man skal sige det. Sold den nu livestock Tuesday 32.000. Sold vehicle 31. Monday. Construction cost. Sold buildings. Vehicle running cost. Property income. Shitten. Faktisk har vi egentlig ikke nogen penge. Fordi vi har jo lånet, så har vi egentlig ikke nogen penge. For vi har betalt 130.000 tilbage. Mm. Så har vi egentlig ikke nogen penge. Shit, man. Property maintenance. $1. What? Eller €1. Det er sygt. Det er dyrt, det der. Du skal bare sætte rosa blink og sådan noget på, når du skal tømmes. Jeg skal bare lige teste noget med det her lys her. Hvad er det sket her? Ikke noget. Det er ikke noget sådan for at lige være i gang med at spise der. Ej. Du laver helligdage. Skal jo stadig tømmes. Nej, jeg har bare lige fået lukket den ind. Duk. For undskyld. Man har fået noget mad? Nej. Du skal også lige give dem vand. De har masser af vand. Og cleaningsystemet er perfekt. Jeg har ikke været overset, fordi kun har jeg været skå. I know. Det er totalt mærkeligt at kigge på. Eller... Jeg har bare gjort det så billigt som muligt. 15.000. Det er egentlig ikke særlig meget for noget, man egentlig ikke skal gøre længere. Men... Eller... Man bliver 100% nødt til at bakke ind til de der, når man skal fodre gederne. Nej, er det ikke? Nej. For... Der er ikke særlig meget at bakke ind til... Det ser fedt ud, det der. Hvad er egentlig det næste, vi skal købe? Er det ikke en større majtasker? Jo. Jeg er lige gang med at ordne noget lige nu.
Hvad er gang med over det? Vi skal helst ikke bruge helvers, når vi har minuspenge. Er prisen egentlig god på det her, vi så lige nu? Den rigtig gode hen med Mabel med 2.000. Vent. Der er ikke engang noget great demand på det endnu, jo. Hvad? Skal vi vente på det der great demand der? Great demand kan vi godt vente på, men nu når vi er i minus, så skal vi bare have solgt så hurtigt som muligt. Vi får jo omkring. Hvor meget minus har vi? 1.300. Bare for at sige det lige ud. Du laver flere helligdage. Hvad laver du? Skal det tømmes? Oh, nej. Okay. Der er egentlig ikke særlig meget at lave endnu. Endnu. Men det bliver der. Skal vi egentlig på et tidspunkt lave majs og sunflowers og sådan noget? Jo, det skal vi. Så skal vi have mark 8 og 7. 8 og 7. Til at få det på som til grisene, hvis der er. 8 og 7. Ligger lige overfor. Vil du gerne høre det, eller hvad? Det synes jeg, du skal. Er der noget, der kan laves der? Nej, nej, men det er bare lige om, du gerne vil. Jeg ved, hvad jeg kan lige nu. Kør den her, alt det her. Nå, vi kan sætte såmaskinen i gang med så. Men så får vi bare minus. Mere minus. Men den tid, vi har fået solgt noget mere. Men så skal vi jo ikke vente. Eller jo. Vi skal jo ikke. Så er vi i gang med at så. Mark. Ja, eller kan du så. Det kunne jeg. Vil du gerne komme mig i tasken, og så jeg så derovre? Det kan jeg gøre. Skal jeg så? Ja. Du kan tage mig i tasken, hvis der. Jeg kører lige traktoren hen. Ved du hvor? Bare det samme på markerne nu. En af grundene til, at vi fik minus, det er fordi, at jeg ikke blev nødt til at lave vores cleaning-system. Der havde vi så 3.000 tilbage. Jeg kommer til at så det samme på markerne. Og det er en grund til. Fordi det er vi nødt til. Vi skal have penge. Men senere hen, så kommer vi til at så forskellige ting, når vi har lidt flere penge og sådan noget. Vi skal stadig tænke over det først. Det er jo kun 30 minutter, der er i gang med det. Ja. Yeah. Vi er egentlig ikke nødt på at tænke på. Når. At man er kommet langt. Når vi er kommet langt i den her let's play her. Eller det er egentlig mere sådan halv gameplay. Sådan let's play, er det ikke sådan noget, man filmer alting? Jo, det er mere bare hygge, det her. Ja. Yeah. Små sneak peeks ind på vores lille verden.
Jeg får jeg glæder mig til. Ja, vi, er det ikke sådan... Hvad for en majtask skal vi egentlig have næste? Den der Massive Focus, den første Massive Focus, fordi så opgraderer vi to gange. Jeg havde lige glemt at slukke vores traktor. Det er sådan noget, der, det er det, der gør det realistisk. Hvis man glemmer at slukke den, så mister man sgu al benzin. Men der går lidt nogle timer. Skal jeg bare, er det, skal jeg høres på din måde, eller på min måde? Du står bare på dine øjne. Det er mega fedt at høste om natten, synes jeg, i farming. Men skal vi gå snart til at sige farvel til dem? Vi har filmet sådan 20 minutter. Jeg synes, vi skal filme lidt længere. Okay. Men vi kan jo også bare lige lave et lille cut. Ja, jo. Til når vi er færdige med høst. Færdige med høst og så. Og da. Så når de ikke sidder og kigger på det samme hele tiden. Ja, yeah. Jeg tror, vi ses om et knipsekund for jer, men for os er det 40 minutter til en halv time til 50 minutter. For os. Så ja, yeah, vi ses om et knipsekund. Så ja. Yeah. Så er vi tilbage, og vi har brugt over en time. Det er lang tid, vil jeg bare sige. Og vi skal til at sælge søjebænder. Og vi har noget at vise lige om lidt hen ved forne. I gør? Hver gang jeg kommer op med et specielt ting. Møder faktisk hinanden. Kører du over det der bum der? Jamen jeg er sådan lige ved siden af. Så I kan få en lille sneak peek. Jeg kigger. Er du kørt forbi? Nå der. Så, ja, de fik et lille sneak peek. De fik lige et til. Det er en mod, vi har på. Men I må godt skrive, hvis I godt vil have noget musik på videoerne. Eller sige til, hvis I har fundet nogle gode mods, også, som I skal køre med. Eller synes, vi skal køre med. What? Unload? No. Næsten 50.000. Jeg synes, to er fucking nice. Hvad? Det togene er rigtig nice, men jeg synes, der skulle være flere stationer med dem. Ja. Der er jo kun vi er jo også i den første uge, hvor der næsten er her. Hvad? Vi er jo også næsten i den første uge. Hvor hvad er der? Hvor togene er der. Ja. Nej, togene har været der i lang tid. Jamen, du ved, hvad jeg mener.
altså, de skal jo også have tid til at opdatere mapsene. Du er ikke første uge, Tone har altid været i spil. Nej, det blev meget lige til, der tænkte, at det var første uge, vi havde det her spil. Men Der kommer sikkert, der er sikkert nogen, der laver et map, som der er mere på. Ja. Jeg er deroppe lige nu, ved farmen. Ja, det her skal ikke tage af, det er sådan lidt. Vi kender os lidt. Eller Emil gjorde. Nej, du gjorde. Sammen med ham den anden. Jeg lavede kun den her bunke her. Ja. Og så lavede jeg det her. På et læs. Det her, det er det nye. Modden. Det her, det er modden. Hvor er det? Hey, der er sådan noget spænderagtigt. Vidste du ikke det? Det er sådan, vi kan spænde tingene fast. Jo. Jeg tror bare ikke, den var på den mod. Det kan godt. Også en, der har lavet en mod til bilen, som man også kan gøre derpå. På selve... På han bilen! Der. Den der bil hernede. Nej. Ja. Jeg synes... Ej, de har grisset lidt. Har de det? Eller det... Jo, de har lidt. Det er selve maskinen, der har grisset lidt. Det skal du ikke tage dig i. Lad være med at køre med dem. Jeg må gerne unload. Den se. Duer skam. Ja, den duer. Den duer skam. Ja. Nu ved du, at det er du. Prøv lige at se. Det er noget. Jeg tror, her er fint. Ja. Sådan. Det er også der, jeg satte den. Den bliver bare ved med at køre, når jeg har lov at have sådan noget. Det er mening. Ja. Nå. Men forne, de kommer til at klines op hele tiden. Vi har faktisk kun et par dage mere, så har vi et til et forår. Ja, et lille forår. Faktisk 3 dage. Hvad? Ja, cirka 3 dage. Vi har hallo, den der... Hvor mange penge har vi? 64. Hvor kan du gætte, hvad jeg har lyst til? Nej. Skal vi lige se, hvor mange får vi kan få for det? Nej! Vi kan få 15 får mere for det. Ej. Måske. Så får vi jo et får, når... Lige med det samme, når vi spoler tiden frem. Ja. Jeg har lige sat den i gang. Skal vi det? Jeg tænkte også bare lige... Hallo, skal vi det? Men jeg tænker også bare lige vores bankkonto, nemlig. Det ja. Det. Jeg synes måske, vi skal måske købe 10 mere. 10? Hvor meget er det koster? Det er 40.000. Eller 42.000. Hvad med 5? Nej, 10, det er nok. 10 mere. Køb det. Okay, så. Så skal jeg lige hen til banken og betale noget af vores lån af. Der vi jo solgt sidste gang Sugar Bean. Eller alt andet der. Så? Det er bare så lækkert. Der er stadig 5 for. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Der er 7! Der er 7 for! Vi har 7 for! Jeg kan ikke gøre sådan her. Men vi har faktisk 20. Hvad er, hey, jeg spurgte lige hurtigt tiden frem. Vi har altså minus 300.000. Nej, 3.000. Fuck det. Hvor ulatter er den der? Fuck det. Jeg spurgte jeg skal også. Bruge den her. Og så give dem noget lortemad. Græs.
26 timer, så kommer et nyt får. Yay. Du skal bare vide, du skal ikke... Hallo, lad mig gøre det. Lad mig gøre det. Så kan du se. Hallo, lad mig gøre det. Lad mig gøre det. Nu sviner fårene dobbelt så meget. Yay. Yeah. Hvad? Hvor er det, jeg skal fylde og lort i? Du skal bakke fra det her hjørne. Hvis du kan. Nå, der, ja. Okay. Du skal ikke sætte det her ud, fordi så fucker det op ligesom sidste gang. Og det vil du ikke have, vel? Eller du kan også gøre det i det her hjørne. Lad være med at køre ind i dem. Du kan dreje lidt mere, lidt mere. Bare helt ind. Det var sgu meget. Hvad meget uld? Vi har 21% uld. Nu får jeg uld dobbelt så hurtigt. Yeah. Ja. Og det er egentlig meningen, fordi... Det er ikke det eneste, bare træneren, de har også skønt det her til fronten her, sådan at... Hvad? De kan begynde at bruge op på vores kamp bagved på den her. Hvad kan vi egentlig få uld for lige nu? Det er egentlig også det, 7.600. Ej, det er på vej nedad, så gør alligevel ikke så meget. Jeg glæder mig til det tidspunkt, hvor vi bare sådan har 100 for at bare sådan... Lige der kommer læs. Det bliver fedt. Ja, så skal vi køre med en vogn. Men der går et par episoder før, det sker. Men jeg tror også, vi skal sige, vi ses i næste episode. Ja, det tror jeg. Ha' det godt. Ikke hold op med den her truck her, fordi den er overhovedet ikke ved at stejle i det. Hvor flyver dækkene på sæt? Nej, det er bare sådan, der var trykket helt ud. Hernede. Det er lige før den bare sådan begynder at mage stikket. Det gør den faktisk. Den maser faktisk stikket. Nej, ikke jo. Nå, men vi ses! Jo, hvad episode er vi egentlig? 1, 2, 3. Ja, tredje episode! Fuck! Vi har nået meget på 3 episoder. Egentlig ikke. Vi har ikke nået en skid på 3 episoder. Men så ja. Jeg tror, vi har brugt over 3 timer på den her episode, så... Ja, vi ses i næste episode. Episode 4, hvor... hvad sker der i episode 4? Der sker noget, som vi ikke ved endnu, jo. Der får måske mig tasker, men I skal ikke bare skrive hallo i episode 4, sådan hallo, I har ikke fået mig tasker. Vi ved ikke, om vi har fået en, men vi har i hvert fald ikke minus der. Vi har ikke minus. Nej, jeg ved, hvad der sker i næste episode. Ja. Der sker det, at vi prøver at få vores lån af. Ja. Vi prøver for at slå en af i episode 4. Så det her har været den længste slutning, som jeg har fortalt i Farm Simulator-serien. Så ja, eller der kommer serien større eller en længere af. Og der kommer måske sådan en dedikeret server, vi kommer til at have. Så hvis det her serie bliver en populær serie, det er mest det, der gør det. Men i hvert fald, ha' det godt indtil næste episode, episode 4. Så farvel! See ya. See ya.